Vi er på besøg hos Per Mikkelsen, der er formand for Danmarks Naturfredningsforening i Ringkøbing Skjern Kommune. Man kender Danmarks Naturfredningsforening Ringkøbing Skjern, når man læser dagsordner på byrådets dagsordner eller på byrådets udvalgsmøder. Så ser man, at Danmarks Naturfredningsforening Ringkøbing Skjern udtaler sig, og i flere af de udtalelser, der bliver fremsendt, der står Per Mikkelsen som underskriver. Og det er baggrunden for, at vi har en samtale her om, hvordan Danmarks Naturfredningsforening arbejder bredt med sagerne, og hvordan man arbejder konkret med sagerne. I er på mange gange sådan i løbet af et år, når man læser hen over dagsordner. Hvordan følger I med i det politiske, og når det gælder natur og miljø? Der er to indgange. Den ene, det er de sager, som Naturfredningsforeningen får tilsendt. Det kan være lokalplaner, kommuneplanoplæg, og det kan være konkrete sager. Dem kigger vi igennem og ser på, om det er noget, som har betydning for det, vi skal tage os af, nemlig at se på naturbeskyttelse, landskabsværdier, klima, friluftsliv og den slags. Har I simpelthen sådan en lille postudvalg, der sidder og åbner kuverterne eller ja. E-mailene, må jeg vel nærmest? Vi har det sådan, vi har dels får vi sendt noget på mail, men vi har en postkasse. Ja, vi har en postkasse, hvor der bliver sendt på mail. Og så har vi et særligt system, som hedder Podio, hvor alt, som skal indsendes til Naturfredningsforeningen, det går ind til både hovedkontoret og her lokalt. Og så kommer de ind på det, og det klikker op på vores computerskærme, os der kigger efter det. Faktisk hver dag. Og der kan være to sager, eller en sag, eller der kan være 10 sager, som vi så kigger igennem. Hvilke sager er der flest af? Det skifter lidt. I en periode for eksempel var der mange miljøsager, landbrugsmiljøsager og andre miljøsager. Andre gange, så for eksempel her i den senere tid, har vi haft mange paragraf 3 sager. Så hvad er en paragraf 3 sag? Ja, det er paragraf 3, det er en paragraf i naturbeskyttelsesloven, som siger, at den handler om hedearealer og kulturenge og naturenge. Det vil sige, det er naturarealer, som ligger hen og som kun bliver udnyttet ekstensivt eller slet ikke bliver udnyttet landbrugsmæssigt. De har en særlig lovgivning, som beskytter. Paragraf, som beskytter dem, og det betyder, at man må ikke ændre på de arealer, uden at man får dispensation. Og i de tilfælde, netop med paragraf 3, der er det så sådan, at der har Naturfredningsforeningen en særlig ret til at påklage, hvis vi synes, at kommunen ikke har taget tilstrækkelig hensyn til naturværdierne. Og hvis I så påklager, så går det til Naturklagenævnet, ja. Som så udtaler sig og afgør det. Ja. Det er en type sager. Så er det de andre, hvor I ligesom enhver anden kunne komme med et godt bidrag til debatten. Ja. Jeg skal måske lige sige, inden jeg siger det, så er der også andre end paragraf 3 sager. Der er også beskyttelseslinjer langs med kysterne og langs med åerne og langs med skovene. Og så er det også sådan, at i landzone-sager, der har vi også indsigelsesret, kan man sige, eller påklageret. Ja. Men så er det rigtigt, så er der en lang række andre sager. Det er mest lokalplaner. Det kan være et villakvarter, eller? Det kan være en ny lokalplan, der udlægger et sommerhusområde, for eksempel. Ja. Og der kan vi så udtale os på lige fod med alle andre interesseorganisationer, om vi synes, det er... Der er nogle særlige hensyn, vi synes, der skal tages, eller vi synes, det er en dårlig idé, eller vi synes, at kommunen skulle overveje nogle andre løsninger, end den, der er lagt op til. Men du siger, I får måske en, to om dagen af sager ind i jeres postsystem. Ja. Reagerer I på alle sager?
de fleste sager, jeg kan sige for eksempel alle de fleste paragraf 3 sager og beskyttelseslinje sager og den slags, de fleste af dem, der tager kommunen den rigtige beslutning, og så konstaterer vi bare, at det er ok. Og kun i ganske få sager synes vi, at kommunen er på fejl spor, og så overvejer vi så, om vi synes, at det er så vigtigt, at vi skal påklage sagen. Så vi er igennem sagerne, vi tjekker dem, kan man sige, ja. Men det er kun de færreste, vi reagerer på i form af en påklage. Måske 10 eller 15 om året eller sådan noget. Ja. Men er det så jer, der laver det arbejde, gennemgår planerne og kommer med en udtalelse, eller har I hjælp fra eksperter inden for hovedforbundet? Ja. Vi tjekker altid med sekretariatet i DN i København, om de er enige med os. Og så i de fleste tilfælde, så skriver vi et udkast, og så beder vi dem om at tage sig af det videre med at påklage til klagenævnet. Ja, hvis det skal gå videre. Hvis det skal gå videre. Men i sidste ende, så er det dem, der bestemmer, om det skal påklages eller ej, fordi de sammenligner jo vores indstillinger til, hvordan plejer vi at gøre i alle de andre kommuner. Ja, og hvordan har udfaldet været? Ja, og hvordan har udfaldet været, at der er chance for, de påklager som regel kun sager, hvor der er en rimelig høj sandsynlighed for, at vi vinder, om jeg så må sige, at klagenævnet er enige med os. Og jeg tror, det var sidste år, der var vi oppe på i hvert fald over 75 eller måske 80% af sagerne, som vi påklagede, der var klagenævnet enige med os. Og der var på et tidspunkt, man talte om, at gebyr for at klage skulle sættes op. Er det noget, der rammer jer? Ja, det er det. Det koster, jeg nu kan ikke lige huske. 800-900 kroner eller sådan noget, den retning, synes jeg. Det kan ikke gøre det længere. Det var det engang. Men nu er det, jeg kan ikke lige huske gebyr. Nej. Men det er et betydeligt gebyr. Ja. Men det gør ikke så meget, fordi de sager, vi vinder, får vi gebyret tilbage. Det er kun de sager, vi taber. Så man kan sige, at gebyrstørrelsen er også lidt en påmindelse om, at I skal ikke påklage mere, end I har chancer for at få noget ud af det. Der var et tidspunkt, hvor under den tidlige regering, der ville man fratage Danmarks Naturfredningsforening muligheden for at påklage afgørelser. Det lykkedes ikke. Nej. Og jeg tror, det der de mest var optaget af på det tidspunkt for 3-4 år siden, det var, at Naturfredningsforeningen skulle ikke have ret til at rejse fredningssager. Og det kom så af nogle konkrete sager, hvor lodsejerne var meget utilfredse med både den måde, det skete på, men også at sådan en interesseforening, organisation, at den skulle have sådan en ret til at rejse sager. Men det er sådan, når Naturfredningsforeningen rejser sådan en sag, så har de undersøgt meget grundigt i forvejen og tjekket af med kommunen osv. Så i mange tilfælde så er det grundigt bearbejdet. Det er ikke bare helt tilfældigt, hvornår man rejser sager. Men der bliver rejst en 4-5 sager om året af sådan nogle fredningssager. Og så er det jo stadigvæk ikke Naturfredningsforeningen, der bestemmer, om det skal fredes. Og når du siger der er jo et nævn. Ja. Og når du siger 3-4 sager, så er det på landsplan? På landsplan, ja. Så det er sjældent der har ikke været nogen fredningssager her i vores kommune i mange år. Nej. Så er vi kommet til Søndervig, kan man sige, i papirarbejdet. Ja. Den sag har jo, den har I fulgt i flere år. Ja. Helt tilbage fra, ja, i hvert fald da kommunen Ringkøbing Skjern bliver stiftet. For der ligger en lokalplan i det første embedsår af kommunen, 2007-2008 er der en lokalplan. Og den har I vel levet med? Den har vi accepteret. Det har vi ikke haft indflydelse på. Den er der bare. Det var et område, hvad skal vi sige, nærmest lyskrydset. Ja, det var til et feriecenter, og en slags hotelagtig feriecenter med tilhørende faciliteter. Og det har vi jo, når ting er besluttet. Det er en af de sager, hvor Naturfredningsforeningen ikke kan nedlægge veto, eller ikke kan påklage, eller noget som helst. Det er, hvor vi kan give vores mening til kende. Og når kommunen har besluttet det, så er det sådan, det er.
Og så kommer der her for få år siden et ønske om, at man gør Søndervig til et ferieparadis, eller ja, hvad kan man kalde sådan noget. Men i hvert fald et stort aktivt sted for feriefolket. Ja. Og det har I netop udtalt jer om, og det er i disse dage på vej til byrådet. Faktisk er det sådan, at byrådet holder møde. Vi mødes her en mandag. Byrådet mødes tirsdag, det vil sige i morgen. Men ja, teknik og miljøudvalg. Teknik og miljøudvalg, de mødes morgen. Tirsdag morgen tidlig. Ja. Økonomiudvalget mødes tirsdag formiddag, og byrådet mødes tirsdag eftermiddag. Det, okay, det går hurtigt med at få det besluttet, men I har fulgt det længe. Ja. Og har udtalt jer meget konkret i sagen. Ja. Det, som jeg kan læse af jeres indsigelse, eller ja, det er det, vores høringssvar. Jeres høringssvar, selvfølgelig. Det er, at I ser meget på det landskabsmæssige. Ja. Hvad er jeres synspunkt omkring det? Vi har gjort gældende, at det er et værdifuldt landskab, der ligger mellem Ringkøbing Fjord og Vestdal Fjord. Og det skal byggeri og andre indgreb i det område skal være så små som muligt, så man bevarer så meget som muligt af de værdier, hvad skal vi sige, de naturværdier og de landskabelige værdier, der er i det. Men det, og det projekt, der så ligger nu, der mener vi ikke, at der er taget hensyn, fordi det er dels et meget stort byggeri, og det er et meget stort areal. Det er meget større areal, end der oprindeligt var udlagt til feriebebyggelse. Nu er det 60 hektar. Ja, nu er det er en stor del af det område op igennem. Og så det har vi sagt, at vi synes, det er for voldsomt byggeri. Det kunne godt være lavere, og arealet er stort. Og det vi måske så nu her, vi kan jo godt se, at sagen er næsten afklaret. Så når vi giver udtryk for nu, så fordi, blandt andet også fordi, vi synes, at det er for let købt at sige, at det ikke er et værdifuldt landskabsområde. Og det siger kommunen nu, det er det ikke. Fordi nu er det et ferielandskab. Og den proces med at planlægge sig ud af, hvad der er værdifuldt og hvad der er mindre værdifuldt, det synes vi er en forkert måde at argumentere på. Man skal vedkende sig, at der går natur tabt ved sådan et stort projekt som det her. Og det skal man gøre, selvom man er naturens rige. Så skal man vedkende sig, at man, når det kommer til stykket, så er det benyttelse af naturen, der kommer forud for beskyttelse. Det er det, der altid er diskussionen, når vi skal snakke om de her ting. Så det skal man lige så godt vedkende sig, at det er en alvorlig begrænsning af de naturværdier, der er. Der ligger også, som jeg læser jeres indsigelse, hvor I jo i øvrigt er totalt enige med den udtalelse, der også ligger fra grundejerforeningerne. Altså Holmslands Grundejerforening har også udtalt sig i sagen. Og de er ligesom jer bekymret for nedslidningen af klitterne. Ja. Fordi der vil jo komme en mægtig trafik imellem LaLandia og så havet. Ja. Og hvis folk de bare vader rundt, ligesom det passer dem, lad os sagt, ja, så vil det gå ud over naturen. Altså, de mennesker, der kommer, det er jo havet. Selvom der kommer et vandland, så er det jo havet, der er den dominerende attraktion. Ja, for ellers så kunne det jo lige så godt ligge i Aarhus. Så det kunne lige så godt ligge i Hamburg. Ja. Det har sådan set været mere logisk ud fra mange synspunkter. Eller Lübeck. Men det er en anden sag. Så alle, der kommer der, skal selvfølgelig flere ture til havet. Og det skal jo ske ind igennem de sommerhusområder, der er der. Det er så en ting. Det er ikke lige det ene sag. Det er et problem for de eksisterende sommerhuse. Men der skal de jo så til sidst igennem klitterne. Og det kan ikke undgå, at det kommer til at slide hårdt på klitterne med risiko for sandflugt og erosion kan der også komme på de yderste klitter. Derimod stranden, den kan tåle alt, hvad det skal være, men klitterne er følsomme. Og det vi så synes er lidt forkert, måske meget forkert, det er, at det har man ikke vurderet på,
i forbindelse med sådan et projekt som det her. Man er bare, det er ligesom uden for projektet. Det er ligesom et andet sted, at den slags ting skal komme. Og det kan man ikke bebrejde projektholderen. Det er ikke sådan set ikke dem, der skal vurdere det. Men det har kommunen efter min mening pligt til at vurdere, hvad konsekvenser får det her for de naturværdier, som også andre turister har glæde af, ud over os lokale, der bor her. Ja, I skriver et sted, og det gør, sammenslutningen af grundejerforeninger også, at man ikke har vurderet på, hvilke konsekvenser sådan en massiv form for turisme vil have. Nej. Og der tænker jeg også på, jamen det har jeg jo læst, man har vurderinger af, men det er jo rigtigt, det er jo mest økonomisk. Altså man ser, hvor mange mennesker kan der komme i arbejde, hvor meget kan købmanden omsætte, hvor meget kan iskioskerne omsætte. Men selve en beregning, at I efterlyser en beregning af hvad eller konsekvensanalyse af turismen. Det er det. Det er det, som jeg synes, der mangler i sådan et projekt. Man kan godt sige, at det er måske ikke i projektet, det skal ske, men det skal så ske i en eller anden sammenhæng, inden man tager endelig stilling til sådan et projekt, så burde man kende ikke alene de økonomiske konsekvenser og de beskæftigelsesmæssige konsekvenser, men også de omkostninger, det har for de landskabsværdier, som er en vigtig del, og i øvrigt en meget vigtig del af det, der tiltrækker turister. Så det kan give bagslag, kan man næsten sige, hvis det bliver sådan, at de værdier, der er, de forsvinder eller bliver nedslidt, så der ikke har den attraktion. Og det gælder ikke kun lige ude for Søndervig. Dem, der bor der, de vil jo trække ned til Nørre Lyngvig, og de vil trække op til Husby Klit. Og Ringkøbing. Ja. Og så kommer alt det kulturelle med Ringkøbing og Hvide Sande, for det er en stor diskussion. Fordi hvis det er rigtigt, som nogen antyder, at det her Landia-projekt, måske plus forskellige andre ting, vil øge turismen med 30%, så er det virkelig noget, der tæller. Så er det ikke småtingsafdelingen længere. Nej, fordi I understreger, at I er bange for også, hvad vil det betyde for Ringkøbing by, altså den historiske bykerne? Ja, man kan sige, det er sådan, det er lidt i yderkanten af Naturfredningsforeningens ansvarsområde, kan man sige. Ja. Men det er jo alligevel lidt vigtigt, og det har jo også betydning for turismen i Ringkøbing, hvor tæt crowded bliver det i Ringkøbing. Når der kommer så mange flere. Og der kommer jo også, naturkraftprojektet vil jo også trække mange mennesker til. Så der er alt muligt grund til at lave en ordentlig konsekvensvurdering af alt det, som er besluttet, og så tage højde for, hvad gør vi så, og hvordan kan vi tilpasse det sådan, at vi modvirker de uheldige konsekvenser, der kan være. I det papir, som jeres høringssvar er skrevet på, der er I også udtaler bekymring for byggeriets højde. Der er noget med, at man vil gå op i 24 meter på det der badeland, og det synes I, det vil skæmme? Ja, det er jo meget voldsomt, og det er klart, at det kan ses langt væk og vil påvirke hele landskabet omkring. Kommunen siger så, at det er ikke højere end klitterne er i Søndervig. Og sådan noget, det kan selvfølgelig være rigtigt nok, men det er jo alligevel en voldsom indgreb i landskabet. Og nu kan man altid diskutere, hvor højt behøver sådan noget at være, for at det er attraktivt. Jeg forstår det sådan, at det er fordi, der skal være en rutsjebane. Men der kunne godt være et udmærket subtropisk vandland, uden at det nødvendigvis er en rutsjebane. Men det har kommunen så valgt at acceptere og sige, det er så en del af projektet, det vil vi ikke gør indsigelser imod. I det udkast, der ligger til godkendelse, der flytter man også rutsjebanen, men den er der jo stadig. Jeg er ikke i stand til at vurdere, om det har nogen betydning landskabeligt. Bygningen bliver under alle omstændigheder høj, og det kan også godt være, at man arkitektonisk kan afbøde lidt af den højde virkning, det har. Men stort og massivt, det bliver det under alle omstændigheder. Men også noget af det, som I er også inde på, og det har jo lidt i forlængelse af alle de ting, der kører på naturens rige, det er energiforbruget og CO2-udslippet. Ja. Jeg skal lige tilføje en lille ting til det der med højden af byggeriet. Vi har også gjort lidt indsigelse mod manglende tjek på skiltning. Ja, det er rigtigt. Og det der 24 meter høje tårn, hvis der ikke er en begrænsning på, hvor højt skiltning
og sådan noget må blive på bygden, så tror jeg, at det ender med, at der øverst op på de 24 meter kommer et stort lysskilt, hvor der står LaLandia, eller hvad det nu kan komme til at stå. Ja. Men det vil kommunen altså helst ikke blande sig i, så vi får se. Ja. Og det vil i hvert fald kunne komme til at ses langvejs fra. Ja. Og være meget domineret i landskabet, selvfølgelig. Ja. Man er jo begyndt at lave de der selvlysende reklamer, der skifter tema en gang imellem. Så det kan være, at det bliver sådan en 24 meter høj reklamesøjle. Det bliver det ikke, for der har kommunen trods alt sagt stop. Det, var godt. Det vil vi ikke have. Så. Men det med energi, der har de heldigvis fundet en eller anden løsning, som går ud på at udnytte en nedkøling af vand. Vandledningssystemerne fra Ringkøbing og ned på Holmsland. Og det vil sige, at med strøm får man så omsat den nedkøling til varme til vandlandet. Og det vil sige, at man får en elektrificering, altså man skal ikke lave gasopvarmning eller pillefyr eller nogle andre ting. Og det er udmærket. Men det ændrer jo ikke ved, at strømforbruget eller energiforbruget er voldsomt stort i vandlandet, plus selvfølgelig også i de 500 eller mange huse, det nu bliver. Der bliver det også en stor forøgelse af kommunens energiforbrug. Ja. Det kan man lige så godt. Ja. Det hører med til den slags. Ja. Og det vil så indebære, hvis det skal være strøm, så skal det jo gerne være vedvarende energi, som så projektet jo ikke selv producerer. De har ikke noget med solceller eller noget i selve projektet. Så det vil sige, at der er andre steder i kommunen, hvis man skal være CO2-neutral, så skal vi have opført nogle flere vindmøller, enten kystnært eller på land, eller vi skal have nogle flere solceller placeret andre steder i kommunen. Men man er jo allerede i gang med at placere solceller rundt omkring. Hvad er jeres holdning til det? Ja, vi synes, det er fint nok med solceller, men det har jo også sine omkostninger. Det er ikke ligegyldigt, hvor de bliver placeret henne. Ligesom vi heller ikke synes, det er ligegyldigt, hvor møllerne bliver placeret. Så det er en helt problematik for sig selv at finde ud af at få det gjort på en rationel måde. Og der har vi nogle konkrete sager, der er på beding, og der ligger også hos kommunen nu, og vi har også været involveret i noget, der hedder Gæst Enge. Og der har vi dels været involveret i hos projektholderne. Der er nogle lodsejere, som har stillet jord til rådighed, og der er et firma, som udvikler den slags. Og kommunen har været involveret, og de lokale i Dejbjerg og Stavning og Lem har været involveret i det. Og der har vi opfordret kommunen til, inden man giver tilladelse til nye store solcelleanlæg, så lave en planlægning for, hvor det vil være mest hensigtsmæssigt at placere dem. Og det er mindst i vejen. Hvad siger du? Mindst i vejen. Ja, og også hvor man får mest udbytte af det. Oh, ja. Og hvor man indgrebende i landskabsværdier og så videre er mindst. Og for eksempel, hvis man har et kildeområde til vandforsyning, hvor man gerne vil undgå landbrugsdrift for ikke at få nedsivning af forskellige stoffer, så var det måske sådan et kildeområde, man skulle have den placeret i. Man kan også sige, at det vil være, hvis man alligevel har nogle tekniske anlæg i forvejen, det kan være elforsyningsanlæg, eller det kan være vejanlæg, eller det kan være jernbane, eller det kan være en lufthavn, så kan man lige så godt fortsætte med at lave mere tekniske anlæg der. Eller det kan være i forlængelse af et industriområde, hvor der i forvejen er en kraftig påvirkning af landskabet, så kan man forlænge det ud der. Jeg lader mærke til dengang, hvor man sådan for nogle år siden begyndte at tale om solcelleparker. Der var du underskriver på en henvendelse, hvor man sagde, at man kunne starte med at sætte det på industribygninger og landbrugsbygninger og sådan noget. Det er rigtigt. Jeg havde en meget ideel
forestilling om, at man kunne lave rigtig meget strøm med solceller på eksisterende bygninger. Ja. Og det er så blevet belært om, at det kan man godt, men ikke i det omfang, der er nødvendigt, hvis vi skal blive, hvis vi skal have tilstrækkelig vedvarende energiproduktion. Det slår ikke til. Nej. Men der kunne man selvfølgelig godt ønske sig, at kommunen, og med, så skal staten sikkert også ind på banen og lave det, hvad skal vi sige, lave det attraktivt for kommuner og private at gå ind og lave solceller på tagene. Men for at vende tilbage til de solcelleparkerne der, så er det så har vi så opfordret kommunen til at lave en temaplan, hvor man så fastlægger i temaplanen, hvor er det så mest hensigtsmæssigt. Men det er kommunen ved tilbage fra. Sådan en temaplan lavede man omkring, da man begyndte opførelsen af vindmøller rundt netop omkring. Og det er sådan noget tilsvarende, vi gerne ville have haft, der blev lavet. Fordi så vidste aktørerne inden for systemet, det er her, vi skal søge hen. Og så kunne man få en offentlig debat, hvor også Naturfredningsforeningen kan komme på banen og diskutere, hvor er det så, at det er mest har størst betydning, og hvor vi får størst ud af det, og vi har så få indgreb som muligt. Så kan man få det diskuteret og få det lagt fast i kommunen. Og så har kommunen virkelig indflydelse på, hvor tingene kommer til at ske. Men kommunen har valgt at sige, at vi laver nogle retningslinjer, og hvor vi siger, at vi vil helst have dem der, eller vi vil helst undgå dem der, og så vidt muligt skal tage særlige hensyn, når det er sådan og sådan. Men alt sammen, og det kan de så mere eller mindre bruge, men vores erfaring det er, at når de økonomiske interesser de kommer på banen, så kan man altid finde en løsning, som gør, at det bliver sådan, som skal vi sige, entreprenørerne gerne vil have det. Så derfor er vi meget skeptiske over for, hvad der kommer til at ske på solcelleområdet. Vi skal også nå lige at vende en gammel sag. Den har overskriften Søvejen mod Vest. Den blev lanceret for godt 10 år siden og går ud på, at man på eldrevne pramme fragter vindmølledele fra Velling over fjorden til Hvide Sande. Og den har nu nyt sit indtog på dagsordnerne til i Teknik- og Miljøudvalget. Og der har I også været involveret i alle årene, næsten. Altså, den er selvfølgelig stået på pause et stykke tid. Men hvad sker der nu? Grunden til, at sagen kommer op nu, det er, at havnen har fået, der er blevet vedtaget i sin tid, blev der vedtaget en lokalplan. Hvide Sandehavn. I Hvide Sandehavn, ja. Der blev godkendt en lokalplan i et klitområde ret tæt ved havet og tæt ved havnen, selvfølgelig ved indsejlingen til havnen. Og det område, det er så, der giver det, lokalplanen giver så mulighed for, at havnen kan indrette det areal og flytte klitterne, sådan at der kan blive plads til oplagring og forskellige formål. Og det har de så gjort i løbet af de sidste 10 år, har de fjernet de klitter, der var i vejen, og så flyttede sandet, og de har bare glemt, at hele det klitareal var paragraf 3 beskyttet i henhold til naturbeskyttelsesloven. Og det er selvfølgelig en fejl, men nu for ligesom at få det bragt på plads, så har kommunen så givet en efterfølgende dispensation fra paragraf 3, som så Naturfredningsforeningen får lejlighed til at kigge på og se, om de nu synes, at det er en god idé. Så. Og det har vi så, nu har vi haft en vældig diskussion om paragraf 3 i kommunen i det hele taget. Ja, det er om sommerhuse. Det er om sommerhuse. Eller fritidsboliger. Ja, det er sommerhusområder. Og der er også faktisk også nogle områder i Hvide Sande, i boligområderne, hvor der er tilsvarende problemer. Og der har vi så vi har så kontaktet sekretariatet og spurgt, hvordan vi skulle gribe sådan en sag an. Og vi er så blevet enige om, at vi påklager sagen. Ikke for, at de skal føre klitterne tilbage, men for, at havnen så i stedet for, at de har
hvad skal man sige, ødelagt paragraf 3 arealer, så skal de i stedet for oprette paragraf 3 arealer et andet sted. Hvor det andet sted skal være hen, det er en, kan blive en vældig diskussion, men de skal, og der vi er, det har så været normalt andre steder, hvor man giver tilladelse til, giver dispensation for paragraf 3, at så skal man så udlægge et andet areal, og der er det tit sådan, at det er dobbelt så stort et areal, man så skal udlægge, sådan at det kan genopstå eller genetableres som et beskyttet naturareal. Så det har vi så forsøgt os med. Så må vi se, hvad klagenævnene siger til det, om de synes, at det er om det er berettiget eller ej. Men vi accepterer altså, at det ser ud, som det gør. Ja, I har meget at se til i foreningen. Hvor mange sidder I i bestyrelsen? Ja, vi er 12 personer i bestyrelsen, og de tre af os. Vi har faktisk et formandskab, så det er ikke helt korrekt at sige, at jeg er ikke den eneste formand. Tage Madsen er den anden formand, og Christian Pedersen er en tredje formand. Og det er, sådan, det er os, der holder sammen på tingene, koordinerer. Men vi har stor hjælp af andre i bestyrelsen, som tager sig af andre delområder. Så vi har en vældig god arbejdsdeling. Og, jeg arrangerer også en masse gode oplevelser i naturen, hvor man hvor I tager folk med ud. Og vi arrangerer ture gerne i samarbejde med Ornitologisk Forening eller Svampeforeningen på Naturens Dag, og sammen med, der er oprettet en ny gruppe, kan man sige, der hedder Naturfamilier, og dem laver vi også ture sammen med. Jeg skal blandt andet på Naturens Dag sidste år, og vi skal også lave Naturens Dag. Hvad er Naturfamilier for noget? Det er ikke en del af Naturfredningsforeningen, det er Naturfredningsforeningen, der har opfordret familier med børn, især mindre børn, til at de kan hjælpe, de kan gå sammen og tage ud forskellige steder i naturområder, og så på skift arrangere, hvor det skal være hen. Det er meget sådan uformelt, men alligevel er der sådan en gruppe, som holder kontakt over Facebook eller hvad det er. Ja, ja, ja. Og så inviterer de hinanden ud i naturen sammen med deres børn, så de kan gå på opdagelse og opleve. Det er meget vigtigt i den her tid, at hvor børn er så optaget af deres mobiltelefoner og deres iPads og hvad de ellers har, at der bliver gjort en indsats, at familierne selv er opmærksom på, at de skal være aktive til at sørge for børnene for naturoplevelser, som gør, at de forstår, hvad det er, der foregår, og kan være med til at tage vare på det. Og nu går vi mod forår, lysere tider, og så er der flere naturoplevelser i vente. Tak for samtalen, Per. Velbekomme.